De to små vinduer, som nu er tilmuret, det var de oprindelige romanske vinduer. Det har været en lille kirke, lidt mørk kirke. Den har haft fladt træloft, måske tyndevæld. Og i det ene af de små vinduer længst mod øst, der ser vi Kain og Abel, der ofrer den første høst og det første kid. Og det, man kunne se på det tidspunkt, som vi ikke kan se nu, der ser vi så Gud Fader op i buen af vinduet, kigge på dem og løfte hånden til velsignelse. Så det har vi faktisk i kirken. I det andet billede, det andet romanske vindue, der er der en ung mand og en ung dame. Han står med et sværd i den ene og en mønt i den anden. Og det er udtryk for, at han er stifteren. Han er den, der har sørget for, at kirken bliver udvidet, givet penge til det, og også måske bekostet kalkmalerierne. Kalkmalerierne i vore kirker er datidens tegneserier. De fortæller historie, mest bibelhistorie, men også kirkehistorie. I Sønder Nærå Kirke er det et engelsk drama, men en del af billederne mangler. Der er kun billeddele på nordvæggen, der er bevaret. Det, der har været mod syd, er helt væk. Og det ved vi helt præcis nu, det er væk, fordi da vi fik renoveret kirken for 4 år siden, der var al kalken banket af, så det er ikke muligt at finde mere. Nej. Men det er meget ærgerligt. Skyldes det så, at frøstenene har suget fugtighed, sådan så malerierne bliver udsat for fugtighed? Ja. Frøstenen var jo det materiale, man brugte til de ældste kirker. Og det er jo et stærkt materiale. Den har jo stået i 900 år, men det er jo også et porøst materiale. Det minder mest alt om en svamp, og det suger meget fugt fra jorden, der så kommer op. Og så omdannes det til salpeter, der så skubber kalken ud. Så det er helt klart, at de har haft en krank skæbne undervejs. Men der er stadigvæk bevaret noget i nordvæggen. Ja, og de er jo meget fine, og de er meget gamle. De stammer formentlig fra slutningen af 1100-tallet. Og det har man så kunnet vurdere ud fra den historie, der fortælles. Det er historien om Thomas Becket, som jo blev dræbt i Canterbury Domkirke i 1173. Thomas Becket, han var søn af en rig købmand i London, og han tog en teologisk uddannelse. Og der blev han så gode venner med kong Henrik den anden og nød det søde liv ved hoffet, og havde det egentlig vældig godt. Da så ærkebiskoppen af Canterbury døde, så ville Henrik den anden gerne tilgodese sin gode ven, og beder ham så om at blive ærkebiskop. Og det synes Thomas Becket ikke, han vil sige ja til. Fordi han er godt klar over, at med den teologiske holdning, han har, så skal kongemagten ikke blande sig i kirken, og det vil jo så betyde, at han vil miste den gode kontakt til sin ven. Så han forsøger at undslå sig, men ender alligevel med at lade sig overtale. Og så sker der det allerede faktisk fra dagen efter, hvor Thomas Becket er blevet indsat som ærkebiskop, der vender han fuldstændig rundt på den måde, han har levet. Det er som om, han slet ikke tænker på det søde liv ved hoffet mere. Han iklærer sig en kjortel af hestehår. Han spiser meget lidt. Samtidig med, at han for egen regning bespiser fattige i byen. Og hver dag så går han ud og vasker fødderne på 13 personer, som nu Jesus gjorde. Der er så et vigtigt møde i Clarendon i 1164, og der fornemmer Thomas Becket så, at det synes kong Henrik den anden slet ikke om, for han har forsøgt, som om han kunne få sin indflydelse gjort gældende, og Henrik har holdt stand. Så der fornemmer han så, at nu er det ved at være så alvorligt, at han nok må pakke sit tøj og flygte. Inden han tager afsted, så lyser han så nogle kongetro biskopper i band. Men han drager så afsted til Frankrig, hvor han slår sig ned hos paven Alexander, som faktisk lever i Frankrig i eksil. Han har jo en modkandidat, pave Victor, men i øjeblikket der lever så pave Alexander i eksil i Frankrig. Og der kommer Henrik så ned. Der er de så i nogle år, så kommer der sådan en udsending fra London derned, og sådan forsøger at forhandle lidt, om han ikke kan komme hjem. Han tror, at Henrik nu er indstillet på at tage imod ham igen, og det må de også kunne finde ud af. Sådan.
Og Thomas Becket ville selvfølgelig gerne tilbage til det sted, hvor han er vokset op, og til sin familie og sådan. Så han indvilder sig i at rejse tilbage til England. Og da de så kommer dertil, der bliver han også modtaget af kong Henrik. Og han har faktisk haft et godt forhold til den franske konge, Ludvig den anden også. Ludvig den syvende er det vist. Og han er så med også, og det er jo faktisk det, vi kan se på det midterste billede. Der er to personer med rundhullede hatte og med en cirkelformet top på. Det er formentlig Henrik den anden og så kong Ludvig, de to konger. Så det viser, at de tager imod ham og er indstillet på, at nu skal de få det til at fungere, kongen og kirken imellem. Men Thomas Becket, han spiller ud med det samme med, at han er ikke interesseret i, at kongen skal blande sig i kirkens indre anliggender, og han har ikke til sinds at ophæve bandlysning af de kongetro biskopper. Og så bliver kong Henrik rasende, og han siger, er der ikke nogen, der kan stoppe denne mand af lav fødsel? Samtidig ser vi også på billedet, at han vender sig mod nogle munke. Han er på vej ind i kirken for at gøre aftengudstjeneste. Og lige inden han går ind i kirken, så kommer der så nogle udsendinger fra kongen, om han da ikke vil lade sig overtale til at indlede forhandlinger. Det vil Thomas Becket ikke. De personer, som er med Thomas Becket, forsøger også at overtale ham, fordi de fornemmer, at der er noget i gære. Men der er Thomas Becket ganske stejl. Så han går så ind i kirken for at forrette sin aftentjeneste, og der kommer så kongens mænd ind. Og der er han så klar over, at nu er slaget tabt. Han beder så om, at de i hvert fald ikke vil gøre de andre noget. De skal så nøjes med at slå ham ihjel, som han er klar over, de har til sinds. Så han går op mod alter, der knæler ned, og der slår de så hans mitra af og skalperer ham og træder hans hjernemasse ud. Og det er faktisk det, vi ser på det sidste billede derhenne, som desværre er meget ødelagt. Hvordan er sådan et billede havnet i en dansk kirke? Ja, der skal vi så til biskop Eskil i Lund. Hans historie er faktisk lidt parallel med Thomas Beckets. Valdemar den Store støttede pave Victor, mens biskop Eskil støttede pave Alexander. Så på et eller andet tidspunkt så kom der nogle uoverensstemmelser mellem biskoppen og kongen, hvor så biskop Eskil også er nødt til at flygte til Frankrig, til pave Alexander, hvor også Thomas Becket var. Da så pave Victor dør, så går kongemagten i Danmark, Valdemar den Store, over til at støtte Alexander, pave Alexander, og kalder så biskop Eskil tilbage. Det sker i 1167. Og på det tidspunkt, der kommer så også biskoppen tilbage til Odense, biskop Simon, som havde været kanik hos biskop Eskil i Lund, og som biskop Eskil faktisk havde bispeviet til Odense. Men han havde også været ude af billedet i nogle år, hvor pave Victor havde indsat en anden biskop. Men nu kunne biskop Simon så komme tilbage. Og ved det store forsoningsmøde i Ringsted i 1170, der forestår biskop Eskil så kroningen af Valdemar den Store søn Knud, og også helgenkåringen af faren Knud Lavard. Og sønnen, som blev kongekronet, han blev forlovet med en datter af den tyske hertug Henrik Løve, som var gift med en datter af kong Henrik den anden i England. Pigerne, i modsætning til deres far, støttede Thomas Becket. Så der har man så forbindelsen imellem kongehuset og mellem, kan man sige, bispemagten og så Odense. Da så biskop Simon kommer tilbage, så trænger man til at få styrket klosteret i Odense, og han taler så med biskop Eskil om det og med kongen om det, og man hidkalder så nogle munke fra England. Og det er klart, at de er jo meget optændt af den historie, de har hørt om Thomas Becket. Så den kommer de og fortæller. Og på det tidspunkt, der var der sådan meget fokus på helgenlegender. Men samtidig så var det jo også en international politisk historie, der havde paralleller til den danske historie. Så der er ganske givet forbindelser fra det, og så til, at de engelske munke kom og gjorde tjeneste i Sønder Kirke, og så her i den lille kirke ville genfortælle helgenlegenden. Når vi kan datere kalkmalerierne, de gamle fine kalkmalerier, til slutningen af 1100-tallet,
så er det ud fra den historie, der fortælles af Thomas Becket, at man faktisk mener, at det er samtidshistorie. At den er fortalt umiddelbart efter, han blev helgenkåret i 1173. De nye gotiske kalkmalerier, dem fandt vi i forbindelse med vores kirkerenovering for 4 år siden. Vi regnede ikke med, at der var nye kalkmalerier, ud over dem, vi kendte og vidste, at der også havde været på sydvæggen. Men det viste sig så, at i en tilbygning, der er gjort i senmiddelalderen, der kommer kalkmalerier også i den del af kirken. Og de er jo spændende på den måde, at vi kan se, at det er træskomaleren, som har færdes på Østfyn og Midtfyn, også så har været en tur i Sønder Nærå og sat sit præg på den. De er meget velbevarede, formentlig, ja, det kunne man forestille sig, at de næsten er blevet kalket over med det samme. Vi har en vældig fin trane, den står i naturlig størrelse, den var fuldstændig intakt, da kalken blev taget af. Måske er der ikke nogen, der har set den før os, for det var også sådan, at man lavede måske et eller andet sjov fra håndværkernes side, og så kalkede man det over, så det var bare dem, der vidste, hvad der var inde bagved. En trane med træsko på. Ja, den har en rød træsko på den ene, og en sort træsko på den anden. Ja. Der er jo nogle lufthuller oppe, og lige så vel som man jo gerne ville holde det onde ud ved evangeliets forkyndelse, så skulle man jo også sørge for, at det ikke kom ind af de lufthuller, så der kunne man så sætte nogle regnmasker, som skræmte det onde væk. Månespilleren, der kan vi se tre. Der er tre tilbage, og der må vi formode, at de har gået hele vejen rundt på den daværende kirke. Der har været 6 på sydvæggen og 6 på nordvæggen. Og de tre, der er tilbage, det er høhøsten, kornhøsten og vinhøsten. Så er det så nogen, vi ikke kan se på grund af det vindue, man vil sætte ind i slutningen af 1800-tallet. Og så lige efter det, der er der tom felt, og så et felt, som er restaureret til at vise uddrivelsen af paradiset. Men det er sådan lidt usikkert, om det faktisk er uddrivelsen af paradiset, eller hvad der vil være mere naturligt, det var at slutte med stjernebilledet tvillingerne. Så måske er det en fejlrestaurering. Hvorfor det? Hvorfor stjernebilledet tvillingerne? Jeg ved ikke præcis, hvorfor det er det, man så vil med, men det har man egentlig sådan sluttet af med. Kalkmalerierne er en truet kunstart. Konservatorerne bruger meget tid på at rekonstruere og bevare disse fortidsminder. Vi har besøgt en konservator på jobbet. Hvis jeg starter helt fra bunden, havde jeg sagt, helt fra ydersiden og skal til at lave kalklag af, så har jeg et af mine vigtigste redskaber, så sådan en sag her, som ser ret dramatisk ud. Den bliver så slippet helt knivskarp og kan bruges ret præcist. Så skraber du med den? Du slår ikke med den? Jeg slår faktisk med den. Ja, det gør du. Ja, og det er fordi de helt inderste kalklag er ofte lidt småfittede. Der har været brændt olielamper af og stearinlys og videre. Altså i den her kirke kom der først elektrisk lys i 1820'erne. Så der er jo meget, meget sod, der er bygget op på overfladen. Og det vil sige, at hvis man er heldig, kan man faktisk fjedre de overliggende lag af, fordi de ikke binder så godt på det der lidt fedtede snavselag. Men ellers er skalpel som ind. Det er også noget, vi... Det, absolut. Hammer og skalpel, det er simpelthen det vigtigste. Ja, og narkosprøjter har jeg. Og narkosprøjter har jeg masser af. Dog ikke så eget. Nej. Det er, når jeg kommer ind, meget ofte sidder der løse flager, og det kan være helt ind til murstenen, og det kan bare være i overfladen, og der har jeg så sprøjter af forskellige størrelser, hvor jeg så ligger der fast. Små spaler af alle mulige størrelser til mørteludbedringer, så går jeg i gang med farven og kalkningen osv. Der er også forskellige pensler til forskellige teknikker. Ja, og det er noget farvepulver, du har drysset ud på din palet? Ja, det er pigmenter. Ja. Og det er egentlig er det samme pigmenter, som man brugte i middelalderen. De er lavet på samme måde. Mange af dem, det er brændte okker, det er trækul. Der er nogle af farverne, som bliver lavet i dag med metaller, altså mere gennem kemi osv. Men de fleste af dem, jeg bruger i forhold til kalkmaleri, det er faktisk samme pigmenter, kan man sige, som han brugte i 1400-tallet. Ja. Nu ser kirken jo meget flot ud med disse her hvide hvælvinger, men de har altså ikke altid været hvide, kan jeg forstå. Nej, bestemt ikke. Altså nu, træskomaleren, som jeg nævnte før, har været her, hvor hele kirken faktisk er dekoreret.
hans stil er så meget luftig i det. Ja. Altså, så den har ikke været sådan specielt farvestærk på den måde. Han kan godt lide sådan nogle store ornamenter, der svæver frit i med store rosetter og underlige figurer, og så hans træsko selvfølgelig. Ja. Som man er kendt for. Ja, netop. Og så er der så 1600-tals maleriet, som jeg ikke ved, hvor meget har været udbredt i kirken, men som er rundt omkring her. Det er ret store figurer, så man kan forestille sig, at der har været meget store figurer senere i den periode. Og så kommer 1800-tals opmalingen, der er sådan en neo-middel- eller neo-gotik-agtig stil. Bænkerader og sådan noget er også lavet i den periode der med noget. Men nogle udskæringer og sådan noget, der skal se ældre ud, end det er. Ja. Men sig mig, har man så i perioder haft gamle kalkmalerier side om side med noget, der er blevet malet over og er nyere, eller har man kalket det hele over og så malet nyt på hvide vægge? Det tror jeg varierer enormt meget. Okay. Jeg tror, at Men 1700-tallet var meget konsekvent med at kalke alt over. Og det kan dels være, fordi moden er skiftet helt banalt. Det kan også være et udslag af den pietisme, der er i kristendommen på det tidspunkt, at man ikke skal have noget dekoration overhovedet. Det skal være hvidt og gråt og meget enkelt i det hele taget. For min skyld kunne der sagtens nogle steder have været nogle billeder, man synes stadigvæk var gode, og så var der nogle billeder, der efterhånden havde fået så meget lampesod på, at de skulle kalkes over, eller der har været langt mere pragmatisk tilgang til det, end vi umiddelbart tror jeg. Men ofte vil hver generation sætte sit præg på en kirke. Ja. Og nu i øjeblikket arbejder du på nogle malerier herhenne i Vellingen. Ja. Skal vi prøve at kigge på dem? Hvad for nogle vil du se først, han har sagt? Skal vi tage de ældste først? Ja, det kunne vi gøre. Ja. Og du er i øjeblikket ved at restaurere nogle af de gamle konsekrationskors. Ja, det er den næste dekoration, der er her i kirken, som jo netop stammer fra, at kirken blev indviet. Vigekors kalder man dem også. Ja. Som formodentlig er på væggen, hvor præsten har kastet vigevand i det, han går rundt og indvier kirken. Det var jo i katolsk tid. Ja, det er det. Og der har jeg et kors herover, som det ser ud, når jeg har fjernet alle tidligere rekonstruktioner, og det ser jo rimelig afpillet ud. Det her, det sætter de vigekors, som er på væggene, sådan som det ser ud, når jeg har fjernet alt, hvad der er senere rekonstruktioner og de eventuelle rester af kalk, der har været hen over farven. Det er jo lidt svært at sige, hvad det er, men vi har den her mørke ring rundt om, som er lavet i et jordpigment, som er altså meget stabilt og en fin, klar farve. Og så har der været et rødt kors indeni. Det er så en anden rød farve, der er blevet brugt, formodentlig med en eller anden proteinbinder eller vegetabilsk farve på en eller anden måde. Og det er derfor, at den ikke er synlig i dag. De farver holder ikke særlig godt. Og så er der det her sorte klat her oppe i midten, og det er simpelthen lampesod. Der har været et hul her, og der har siddet en lampe med olie eller med tændelys. Så det er det, jeg starter med. Og over på den anden væg, der har jeg så, som det meget ganske er op med nogenlunde, med korset herover. Og der kan du se, at jeg har ikke malet særlig hårdt op. Det jeg primært har gjort, det er, at de reparationer, jeg har en stor en her, jeg har en stor en her, de bliver lige så stille tonet ind i samme farve. Det her julekors, det er så, som det ser ud, når jeg næsten er færdig. Jeg mangler en smule nu med baggrundsfarven. Men der kan man se, håber jeg, at jeg har forsigtigt skraveret farverne op. Der, hvor de manglede, den oprindelige farve, står stadigvæk i overfladen. Den har jeg ikke malet henover. Jeg har nogle store repressioner, som jeg så har tonet forsigtigt ind, så det passer med farven. Altså, jeg ved, at de her for eksempel har været en anden rød farve, men jeg har ikke malet den lyserøde. Den tid, der er gået, og det slid, som farven har, gennem overkalkning og hvad det altså har været, får lov til at være fremme, fordi det er simpelthen det, der er det oprindelige billede. Hvis jeg begynder at male hen over det, så bliver det mig, der maler. Og det er ikke det historiske billede, der kommer frem. Ja. Så der er en lille forskel. Hvis du går tæt på, kan du se, hvor jeg har været. Hvis du går 5 meter væk fra, skal du helst ikke kunne se, hvor jeg har været. Og det er også sådan rent etisk, kan man sige, at man skal kunne skelne, hvad der er konservator og hvad der er
af kunstneren selv. Ja. Og her har vi jo så et kors, hvor ringen er noget tydeligere og noget kraftigere. Ja, det er den. Ring, hvad hedder det, vigekorsen her, de bliver lavet med en passer. Det er et passerslag, der bliver ridset ind i pudsen. Og alle korsene har egentlig det her dobbelte cirkelslag, som altså det her og det her. På det her kors er det fyldt ud, og jeg tror faktisk helt banalt, det er en fejl. Ved de andre finder jeg samme rise, men der er ingen farve imellem. Og de har brugt to cirkelslag, fordi de dels har omkredsen af korset, og så bruger de det her cirkelslag til at måle med, når de laver cirkelslagene ind i korset. Så det er faktisk en målecirkel. Men jeg tror faktisk, det er en fejl, han har lavet. Det har ikke været helt planen. Det, man så har herover, det er så den yngste dekoration i kirken, af de malerier, jeg arbejder med, fra 1700-tallet. Og det er oliemaling på pudsen. Det er sjældent materiale. Sjældent bevaret i hvert fald, fordi de to materialer arbejder virkelig dårligt sammen. Det er oliemalingen er jo sådan en hinde, der kommer uden på den her kalkmur, og der er ikke det store sammenhold mellem de to lag, kan man sige. Og det var så også det, der var problemet, da de kom frem. Der har været kigget ind til de her tavler i omkring 1975, tror jeg det var. Og allerede der kunne de se, at den var gal. Så der blev klistret silkepapir henover, som sådan en sikring af forsiden. Og da jeg så kigger til dem igen nu her, så hang de faktisk bare i det silkepapir, så der er overhovedet ikke nogen kontakt mellem billedlaget og så væggen inde bagved. Så det største bøvl var sådan set at få dem til at blive inde, hvor de var. Ja, det har taget rigtig lang tid. Ja. Og der er så store materiale tab. Ja. Blandt andet fordi man i 70'erne, inden man rigtig fandt ud af, hvad det var, man havde fat i indenunder her, brugte man hammer til at afdække med. Så der røg altså en del i svinget på den konto der. Men det er en præstetavle? Ja, det er det. Der har været fire her i kirken, og de tre af dem er synlige i dag. Den fjerde er derovre under kalken et eller andet sted. Men jeg har ikke noget indtryk af, hvor godt den er bevaret. Jeg har kun lige set, at laget, det sorte lag er der. Det her, det er sådan set mellemfasen, kan man sige. Den dekorationen fra mellem vigekorsene og så 1700-tallet. Nemlig en 1500-1600-tallets dekoration. Nogle store figurscener. Jeg har arbejdet nu her med en stor Jesus-fremstilling oppe i tårnet, oppe ved siden af orlet. Men det er samme datering der omkring. Og det vil sige cirka? Ja, et eller andet sted. Sent 1500-tallet, vil jeg tro. Ja. Det, der er lidt sjovt her, det er, vi snakkede om, hvis der er flere faser i maleri og sådan noget, og det kan man tydeligt se her. Og under den her dekoration fra 1500-1600, der er jo sporene efter den tidligere dekoration, som også har været de her vigekors, hvor man kan se, passer indridsningerne ret tydeligt. Og der har været hul i midten, hvor der har været monteret en lampe. Det her sorte her igen, det er den der solskygge, der er fra olie eller tændelys. Heroppe ved orlet, der er så en dekoration fra 1600-tallet, vil jeg tro. En stor Jesus-fremstilling. Det nederste af ham mangler, men man har han har holdt rigsæblet i hånden. Og formodentlig kommer hånden op her med et scepter eller en velsignende hånd. Det her det er sådan typisk kalkmaleri, når jeg skal til at lægge farve på. Alle de her hvide pletter, det er mine reparationer af lagene. Og de bliver så dækket ind med farve selvfølgelig. Men jeg, igen, som jeg stod og snakkede om før, at altså, jeg går jo ikke ind og maler det hele op ovenpå. Jeg får det hvide væk. Det er sådan set det. Og det her maleri har været helt besværligt at få til at hænge fast. Fordi der er så mange malefaser i den her kirke, så er der mange kalklag. Og her havde jeg en 4-5 stykker, der altså nærmest ligesom et stykke wienerbrød. Det var sådan nogle sprøde lag, der lå ovenpå hinanden og ikke hang fast i hinanden. Så det yderste lag havde ikke kontakt med det næste, som ikke havde kontakt med det næste, som ikke havde kontakt med, og som ikke havde kontakt med muren. Så det var sådan en stor fjedrende sag. Så fastdækningen, det var noget med at tage et lag ad gangen og så få lagkagen der til at hænge sammen. Men når du nu har malerier i flere lag, hvilke kriterier bruger du så til at udvælge, hvad der skal blive stående, og hvad der skal vaskes af, for at det næste kan komme til? Jeg vil aldrig vaske noget af. Altså, som kriterie nu, altså i 1800-tallet ville man ind til det inderste. Og der fjernede man for eksempel alt gotisk maleri, hvis der var noget romansk indenunder, fordi det ældste var det fineste. I dag vil man lade det være.
Selvom man godt ved, at der er nogle farvespor indenunder, og man vil ikke gå ind og se, hvad det egentlig er. Med mindre, at det selvfølgelig er meget skadet, eller er i fare for at falde af, eller der har været en radiator nedenunder, som har gjort, at det hele vil falde af af sig selv. Så vil man som yderste indgreb, det vil være at trække det af, som en flade, og så montere det for eksempel på en plade for sig. Men ellers prøver vi jo at bevare den overflade, som kirken har i dag. Jeg havde nogle spor for eksempel af træskomaleren, som kom frem over i hjørnet derovre. Dem har jeg fotograferet, jeg har skrevet op, hvor de er, og de er blevet dækket til igen. Jeg vil ikke slå Jesus ned, havde jeg sagt, fjerne ham for at komme ned til træskomalerens dekoration. Her har vi så det eneste billede, der er synligt nu af træskomaleren. Ja, der er lige en enkelt maske, der er fået lov til at stå. Altså, der er mange flere ornamenter rundt omkring i kirken, så man ved, det er træskomaleren. Hans træsko er også bundet. Ja. I stedet i vælgen af hop. Men den der vrængemaske er det eneste, der har fået lov til at stå af den gamle, den allerældste dekoration her. Og den ligner jo nærmest et stykke graffiti. Ja, hans maleri er meget simpelt. Det er gået stærkt. Ja. Det er det. Men det er interessant at have. Og så har man jo så masken omkring de huller, man samtidig ser i kappen. Ja, det er tit, at de huller der, de er dekoreret enten med... Ja, altså ofte med masker eller en blomsterdekoration eller sådan noget. Og hvad brugte man de huller til? De bliver kaldt mange ting. Sladerhuller for eksempel. Og formodentlig, det har været diskuteret rigtig meget, hvad det egentlig er, men formodentlig er det simpelthen for at afsløre, hvis der er utætheder i taget. Fordi vandet vil simpelthen løbe ned af vælvet, på ydersiden af vælvet, og så komme ud igennem hullerne her og løbe ud gennem figurens mund.